Se. Er ødelagt. Nej. Alle de andre huse er også blevet bumpet og helt smadret. Ja. Hold da. Så du det, Sigurd? Ja. Det er vel nok godt, at Mohammed har fået et nyt hjem her i Danmark, for ja, man kan da overhovedet ikke bo i hans gamle hjem længere. Nej. Nej, det så godt nok slemt ud. Ja. Og så du snapper, når man kiggede ud af vinduet, så kunne man se alle de andre bygninger. De var også ødelagt, og der er jo også både familier. Ja. Det fik mig faktisk til at tænke på, at når jeg har bygget en Lego-landsby, og så kommer til at tabe den på gulvet, så bliver det helt smadret. Men på Mohammeds video, der var det jo rigtige huse i stedet for Lego-huse. Ja, Sigurd, tror du ikke bare, det tager rigtig lang tid at bygge huset op igen? Jamen, det gør det. Det tager rigtig, rigtig lang tid at bygge et land op, hvis der har været krig eller naturkatastrofer. Det er et kæmpe arbejde. Og så må du også tænke på, at det er jo ikke alle, der har kunnet flygte. Der er mange, som enten har været for gamle eller for syge til det, eller som ikke har haft råd til de der menneskesmugler. De har været nødt til at blive boende. Og det havde jeg ikke tænkt på. Jeg kan altså slet ikke forestille mig, hvordan det er at bo sådan et sted. Men du, Sigurd? Jeg kommer til at tænke på, at når nu Mohammed og hans familie har brugt alle deres penge på at komme her til Danmark, hvorfra får de så penge til mad og tøj og den lejlighed, de bor i nu? Jamen snart var det er sådan, så hvis man kommer til Danmark som flygtning, så får man faktisk penge til mad og til tøj og til en seng at sove i og nogle møbler, sådan, så man kan lave sig et lille hjem. Det var godt. Ja, det er nemlig godt. Men stadigvæk, så får de kun til det allermest nødvendige, så de har slet ikke nær så meget, som de havde, da de var hjemme i Syrien. Ja. Jeg har faktisk godt lagt mærke til, at Mohammed har ikke rigtig særlig mange ting. Jeg har i hvert fald meget mere legetøj på mit værelse. Du har virkelig også meget. Ja. Det ruder over helt godt. Åh, Sigurd. Åh, det gør det. Nej. Okay. Men skal vi se videre? Skal vi ikke se videre? Jo, det skal vi. Godmorgen. Nu skal I bare høre. Jeg har fået lov til at bo her hos Mohammed og hans familie, så jeg kan se, hvordan det er med Mohammed her i Danmark. Det glæder jeg mig altså vildt til. Min mave, den knurrer altså. Hvad skal vi have til morgenmad? Sugarpops. Ja. Og feta. Feta? Ej. Og alle mulige andre. Alle mulige andre ting. I kan godt se, der er virkelig meget morgenmad. Det ser lækkert ud. Ved du hvad? Sugarpops, det plejer jeg altså også at få derhjemme til morgenmad. Og feta, det får jeg også. Det bliver spændende at smage, hvordan feta smager til morgenmad. Sig mig engang, Mohammed. Skal fetaen oven på sugarpopsene? Nej. Okay. Hvordan spiser man så egentlig det der ost der? Men det er brød. Nå, det der. Og det er sådan noget fladbrød? Ja. Det kender jeg godt. Må jeg ikke bede om et stykke? Ja. Ja, ej. Nam. Lækkert. Og så skal jeg have noget ost på? Nej. Det kan jeg ikke. Nej, hvor dejligt. Nej. Det ser godt nok spændende ud. Hvad er det der pulver? Nej. Det er krydderi. Nå, det er krydderi? Ja. Ej, hvor spændende. Til morgenmad. Nej. Det har jeg altså aldrig prøvet før. Nej. Noget dejlig morgenmad. Så, nu skal alle afsted. Mohammed og hans storebror skal i skole sammen med mig. Hans lille søster skal i dagpleje, og hans mor og far skal faktisk også i skole. Mohammeds far er ved at lære dansk, så han kan få et arbejde. Og hans mor går i skole, fordi hun gerne vil være sygeplejerske. I Syrien havde familien en skoforretning. Skal vi den vej, Mohammed? Vi er nu kommet hen til Mohammeds skole. Han har gået i skole snart 3 år, lige siden han kom her til Nykøbing Mors. Den første måned gik han i en særlig sprogklasse, hvor han skulle lære dansk. Ikke også, Mohammed? Ja. Ja? Og så begyndte han i 0. klasse. Ej, altså. Jeg får helt ondt i maven, når jeg tænker på, hvordan du må have haft det første skoledag. Er den derinde? Jeg glæder mig til at komme derind. Er det her? Jeg kan huske min første skoledag. Jeg var bare vildt nervøs. Godmorgen. Godmorgen, Mohammed. Har du taget topper med i dag? Ja. Tænk, hvis jeg ikke kunne finde ud af det, eller
Eller hvis de andre ikke kunne lide mig. Hvor sidder du henne, Johanna? Jeg kunne ind og snakke med mine nye klassekammerater. Og jeg kendte nogle af dem fra børnehaven. Er det her, du sidder? Ja. Okay. Godmorgen. Godmorgen. Er I friske og klar? Ja. Ja, det bliver en dejlig dag i dag. Vi skal have dansk her de to første timer. Det her, det er det, I kan vælge imellem. Spørgsmål? Super. Værsgo. Hvad skal vi spille? Fisk. Okay, henter du det? Så. Hvad vil du? Jeg skal fiske. Du spiller fisk med Juno 20 år. Ja, spiller jeg tager Topper. Vil du sammen med Topper? Ja. Det er fint. Det er fint. Tror du, han kan finde ud af det? Skal I også spille fisk? Okay, det sætter jeg over på plads. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så har jeg 7 kort. Så er vi klar. Ja. Alle dine får. Alle mine får. F-O. F-O. Ja. Fisk. Yeah. Kan du egentlig huske, hvordan du havde det første dag her i skolen, Mohanna? Ja. Det er lidt mærkeligt. Var det lidt mærkeligt? Hvordan? Ja. Det er fordi, jeg ikke forstår så meget dansk. Det er fordi, jeg snakker en anden sprog. Nå, er det egentlig svært at lære dansk, Mohanna? Før synes det er. Ja. Men nu synes det ikke så i mig. Nå, nu er det ikke så svært. Nej. Det må altså også være svært at lære et helt nyt sprog. Ja. Kan du godt lide at gå i skole, Mohanna? Ja. Hvad kan du bedst i? Billedkunst. Billedkunst? Ja. Ej, det var sjovt. Er der andre ting, der er dejligt ved at gå i skole? Ja, og hygge mig. Mm. Det er sjovt. Ja. Og hygge mig med mine venner. Alle dine venner? Ja. Ja. Har du mange venner? Ja, en hedder Jeppe, og en hedder Esben, og en hedder Magnus, og en hedder Philip i det her klasse. Ja. Den anden klasse er D. En hedder Tobias, nu er David. Hold da op. Så du har altså både venner i den her klasse og en anden klasse? Ja. Hvad med din klasselærer, Sofie? Hvordan er hun? Hun er sød. Er hun sød? Ja. Hun ser også sød ud. Mm-hmm. Det er dejligt. Ja. Alle dine glad. G-L-A-D. Nej, hvor er jeg glad for, at Mohan kan lide at gå i skole. Ja. Og har fået en masse nye venner. Jeg vil også prøve at blive venner med Sana, når hun starter i min klasse. Det er da en god idé. Mm. Så kan hun føle sig velkommen i klassen, og du kan lære noget om, hvordan det er at komme fra et andet land. Måske kan I blive venner. Det vil jeg rigtig gerne. Mm. Mm. Men faktisk, snapper. Mm. Når flygtningebørn kommer i skole i Danmark, så er det ikke kun for at få nye venner. Mm. Her i Danmark har vi jo besluttet, at hvis man er flygtning, ja, så er det vigtigt, at man ikke bare sidder og venter på, at man kan komme hjem til sit eget land igen. Der kan jo gå mange år. Og derfor så er det vigtigt, at de får lært, ligesom alle andre børn, at læse og skrive og regne. Mm. Det skal Mohanad jo også lære, ligesom alle andre børn også skal. Ja, men det kan jeg faktisk godt se. Og det vil da også bare være alt for kedeligt at sidde og vente og vente og vente. Så lærer man jo slet ikke Danmark at kende. Nej, det er rigtigt. Og Sigurd, man får i hvert fald ikke nogen nye venner, hvis man bare sidder og venter, vel? Nej, det gør man ikke, det er rigtigt. Nå, hvad tror du egentlig, Mohanad og Topper laver efterskole? Det ved jeg ikke. Lad os prøve at se videre. Ja. Ej, hvad skal vi lege med? Vi skal lege med Lego, synes jeg. Ej, hvor spændende. Kom med hen. Ja, tak. Hej mor, vi er hjemme nu. Hej Marie. Hej. Hej. Hvad skal I nu? Vi skal ind på værelset og lege med Lego. Ja. Det var da en god idé. Så jeg er lige ved at være klar med nogle boller. Så kalder jeg lige, når jeg har fundet det frem. Okay. Okay. Vi går lige ind på det værelse. Ja, super. Og det er politiet. Ham der på hesten, det var hans bil. Ja, det tror jeg også. Ja, der. Hvor er det? De der. Okay. Vi går lige ned her. Mohanad har fortalt mig, at da han boede i Syrien, havde han masser af venner.
De mødtes ude på vejen og legede sammen næsten hver eneste dag. I det år, Mohanad var på flugt, legede han kun med sine søskende. Det er ret svært at få nye venner, når man aldrig bor det samme sted særlig længe, og altid er på vej et andet sted hen. Men her i Danmark har Mohanad fået nye venner. Ligesom Philip. Ikke også, Philip? Jo, Topper. Det eneste, han synes er ret mærkeligt, er her i Danmark, at man ikke bare altid kan gå ud på vejen og finde nogen at lege med. Her skal man altid lave legeaftaler, og det tog altså lidt tid for både Mohanad og hans forældre at finde ud af. Åh, den er sej. Ja. Ui. Hvad er det for en, du har? Åh. Sæt den i på. Åh, den ser sej ud. Sigurd? Ja? Det kan da ikke være så svært at lave en legeaftale, vel? Altså, når jeg for eksempel gerne vil lege med Esther, ja, så får jeg bare dig til at ringe til Esthers mor, ja, og så er det i orden. Ja, selvfølgelig. Men snapper, prøv lige at tænke på, hvis man nu kommer til Danmark som flygtning, så kan man jo ikke snakke dansk. Nej. Det er klart, det skal man først til at lære. Og så er det jo klart, at så kan man ikke så nemt bare lige ringe og lave en legeaftale. Kunne du se mig? Kunne du se, at jeg skulle prøve at ringe og lave en legeaftale på arabisk? Og tage telefonen og sige... Ej, det kan jeg jo ikke. Nej. Så det er lidt sværere. Ja, og det kan jeg godt se. Mm. Lad os se videre. Ja, det har været en lang dag. Men også sjov. Ja. Mohanad er glad for sit nye hjem i Danmark. Selvom det sommetider er svært, at alting er så anderledes. Åh, skal vi lave lektier nu? Ja. Ved du hvad, må jeg ikke være med til at lave lektier? Jo. Åh, sejt. Det er gange. Er det gangstykker? Ja. Ej, hvor spændende. 3 gange 3. Han er især glad for, at han ikke er på flugt mere. Så skal vi skrive 9. At han nu har et sted, der føles som et hjem. At han ikke længere skal være bange for at blive ramt af en bombe, mens han sover. 25, 30, 35. Ja, det er rigtigt. 35. Ja. Den er svær. Ammo? Ja, det er ammo. Bare til bolden! Ja, det er bare, du skal bare jeg sparke den på midten. Ej, det er målmanden! Han er glad for, at han ikke hele tiden skal gemme sig. Og han er glad for, at han kan begynde at have en helt almindelig hverdag igen. Med venner, skole og fodbold. Åh, det var tæt på! Hvem synes du er sejst? Kai. Kai? Og det er ham, den røde ninja? Ja. Ham kan jeg så også godt lide. Det har været en meget lang dag, og både Mohanad og jeg er ret trætte nu. Det har været sjovt at opleve en dag i Mohanads liv. På mange måder er det fuldstændig som mit liv, og alligevel er det helt anderledes. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det ville være, hvis jeg skulle flygte fra Danmark og finde et nyt hjem i et andet land. Savner du egentlig Syrien, Mohanad? Ja. Hvad savner du? Jeg savner min farfar. Ja. Og jeg savner min ven. Din hvad hedder han? Abdelrahman. Abdelrahman. Og jeg savner vores hus. Jeres hus? Ja. Åh. Det var det, vi så på telefonen? Ja. Ej, det var altså helt smadret. Ej, det kan jeg godt forstå. Ja. Vil du egentlig hjem til Syrien igen, når der ikke er krig mere, og man kan bo der igen? Begge dele. Begge dele? Så du vil egentlig både gerne bo i Syrien og bo i Danmark? Ja, det er fordi, jeg har mine venner. Ah, dine venner fra skolen? Ja. Ja. Ej, det kan jeg altså godt forstå, Mohanad. Det må altså være svært. Ej, nu kan jeg altså simpelthen ikke holde mig vågen længere. Skal vi ikke sove nu, Mohanad? Jo. Ja. Godnat, Mohanad. Godnat, Sokka. Thank you.
Så er mit besøg her hos Mohanad og hans familie her i Nykøbing Mors slut, og jeg er nu på vej hjem. Åh, det bliver dejligt at komme hjem. Jeg har i den seneste tid tænkt meget over, hvad et hjem egentlig er. Ja, for mig der er et hjem jo der, hvor jeg bor. Det er mit hus og alle mine ting. Og min familie selvfølgelig. Men for Mohanad, der er et hjem noget mere. Det er mere end legetøj at tage over hovedet. Når han fortæller om sit hjem, så handler det meget om tryghed. Om at være et sted, hvor man er i sikkerhed. Og hvor man bor i så lang tid, at man kan gå i skole, få venner, lege. Og ikke behøver at være bange hele tiden. Da jeg besøgte Charity og John i Kalobea flygtningelejren, der var det vigtigste for dem også at kunne føle sig trygge. Og være et sted, hvor de kunne få mad og tag over hovedet og komme i skole og få venner. Når vi her i Danmark taler om vores hjem, så handler det tit om, hvordan huset ser ud, og hvor stort det er, og hvor vi bor. Men måske er det slet ikke det, der er vigtigt for noget af et hjem. Måske er et hjem mere en følelse end en bestemt bygning. Måske er det et sted, hvor man føler sig tryg. Hvor man er sammen med de mennesker, man elsker, og hvor ens forældre har mulighed for at tjene penge, så man kan få mad og tøj. Et sted, hvor man kan møde andre børn og lære dem at kende, og blive venner. Ja, og lege sammen. Et sted, hvor man kan gå i skole, og man kan lære noget nyt, og drømme om fremtiden. Et sted, som er ens eget, og et sted, hvor man i det hele taget har lov til at bo så længe, at man begynder at føle sig hjemme. Jeg er rigtig glad for, at jeg har lært Mohanad, John og Charity at kende. Hørt deres historier. Det er rart at vide, at vi hjælper hinanden her i verden, hvis ens hjem og hverdag bliver ødelagt af krig eller en anden katastrofe. Men nu vil jeg altså hjem. Det har været en meget lang rejse, og jeg savner at sove i min egen seng. På min eget værelse. Jeg har nok aldrig tænkt over, hvor vigtigt mit hjem er for mig. Men det gør jeg nu. Slut. Så. Snapper? Hvad laver du? Jeg krammer og kysser dig mit hjem. Du krammer og kysser dit hjem? Ja. Hvorfor? Altså, jeg er pludselig blevet meget glad for, at jeg har sådan et dejligt hjem. I sådan et dejligt land, hvor jeg ikke behøver at være bange for, at nogen bomber mig, mens jeg sover. Jamen, det er også dejligt. Ja. Vi er ret heldige. Nu er jeg altså også ret glad for, at Mohanad har fået hjem her i Danmark, så han kan føle sig hjemme her, selvom han savner sit hjem hjemme i Syrien. Ja, Det er også dejligt. Sigurd, hvis jeg en dag mister mit hjem, så håber jeg også, der er nogen, der vil hjælpe mig med at få et nyt hjem. Ja. Et hjem, hvor jeg kan føle mig tryg, indtil jeg kan komme her hjem til Danmark igen. Ja, lige præcis. Men Snavre, du kan jo starte et helt andet sted. Fordi du sagde jo, at Sana skulle starte hen i skolen nu her, ikke i din klasse. Jeg og så sagde du også, at du ville gøre et eller andet, så hun kunne føle sig velkommen i klassen. Hvad har du egentlig tænkt dig at gøre? Jeg tror, jeg vil starte med at tegne en tegning til hende, så hun kan få den første dag. Du, Sigurd, henter du ikke lige min farve og mit papir? Jo, selvfølgelig. God idé. Ja, så ved hun nemlig, at jeg har glædet mig til, at hun starter i vores klasse. Ja, jeg vil også hjælpe hende med at forstå alle de nye ting, hun ikke kender til. Ja, fordi alt er jo helt anderledes her i Danmark for hende. Altså ligesom det var anderledes for Mohanad, Sigurd. Det er rigtigt. Og så skal du også tænke på, at der er meget af det, som vi er vant til. For eksempel den måde, vi går til fødselsdag, eller spiser lavkage, eller smører madpakker med, du ved, rugbrødsmad og mange af de traditioner, vi har. Det kender hun slet ikke. Det er altså lidt sjovt at tænke på. Ja. Jeg vil også hjælpe hende med at lære dansk, for så kan vi snakke sammen. Det er da en god idé. Jeg vil simpelthen så gerne vide, hvordan det var, da hun boede i Syrien. Og jeg hører hendes historie, som jeg hørte Mohanads. Ja, og det kan være, at du kan lære noget af hendes sprog. Ja, det vil jeg gerne. Sigurd, må hun godt komme med hjem og lege en dag? Ja, det må hun. Jeg vil også gerne lære hende at kende. Åh, det kunne være sjovt. Det kunne det. Åh, jeg glæder mig allerede, Sigurd. Det gør jeg også. Og ved du hvad? Det der med den der lejeaftale og ringer og få det der på plads, det skal vi nok finde ud af. Åh, det er godt. Ja? Det bliver super hyggeligt. Nu skal vi tegne en tegning. Kom,
Jeg hjælper dig. Hvad skal vi tegne? Altså noget med prinsesser. Prinsesser? Ja, og hjerter. Ja, okay. Prinsesser og hjerter. Ja. Mm. Sådan, man kan se der. Da-da-da-da. En prinsesse med en prinsessekrone på. Og et hjerte. Og så skriver vi hjerter til ud over det hele. Sana. Til Sana fra din ven Snapper. Fra din ven Snapper. Ja. Ja, sådan. Skal du selv stave?